mod borgen. Ja, vi kan forbi borgen lige om lidt. Skal jeg bare smadre ind i den, hvis jeg ser dem? Ja. Tek 9 skud, tek 9 skud. De flygter fra dem. Wow, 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 what the fuck? Hvad laver du fucking fuckboy? En DMS 13, 100%. Hvad så fuckboy? Kom nu mand, hvad fuck tør du? Din tabersvin. Hvad så? Du kan ikke ramme skid. Ja, okay. Du kan fuck af, kan du? Hvem prøver du skyder efter? Ja, TT. Hey, PGMS, de fire, der er gutter, der er også. Jeg har sgu da hænderne op, er du blind eller hvad? Hvor er vi hen? Ja, hold nu kæft, mand. Jeg har kraftigt med dårlige ben. Slap du bare heller af. Ja, du lukker bare, mand. Fucking 20 knægt. Jamen i midten af det, bare kør ned mod salg fra borgen. Jeg så jo den med start. Hvad siger du? Okay, de er alle sammen døde, Vi tager billeder af dem alle sammen nu over bilerne. Jeg har nummerpladet bil. Jeg tager lige masken af ham, der ligger foran mig. Hallo? Hvad jeg laver? Jeg kan ikke lige høre en skid, mand. Hov, det jeg skal nok ned igen. Det er ikke med vilje. Lige området. Bøserøv, mand. Fucking taber. Det er fucking ikke content, det der. Er det politiet? Politiet er her. Hvad laver politiet? Fuck, hvor er det dårligt, mand. Det er så fucking tatuerer. Det er en tatuerer. Mask. Hvem der ligger der til højre? Der kører en politivogn efter en motorcykel. Det er Milo. Ja, det er fint. Det er fint. Lande. Milo blev skudt. Skrev det lige før han skød dig. Få et billede alle sammen. Der ligger også nede i afkrysten. Han skyder bare. Der kører nogle, der er nogle demonstrantmedlemmer dernede der. De tager dem i strips og så fører dem væk. Altså hvad er det lige der fucking er sket sådan helt seriøst? Fuck. Vi aner ikke hvad det er der fucking sker jo. Der kører en ikke gul X1. Helt sikkert, helt sikkert. Lige var mod politiet er bestået nu, vi bliver nødt til at forlade. Jeg skal nok svare. Hvad skal vi reporte ham for? Havle skud ned bagfra, vi aner ikke hvad der sker. Nej. Så kommer vi herned, for vi prøver at finde ud af hvad fanden der foregår. Og så ser vi en, så vi ham der stod med gunfight hernede. Og så så finder vi så vores Milo, her, hvor ligger her jo. Kan du se hvad han er blevet skudt henne? Han er blevet, nej, men han er bare blevet skudt. Tjekker det hans puls. Det er ud til omkring. Ja. Kan du hjælpe ham? Brystkassen. Ja. Så er det lige tæt på hjertet, men jeg tænker at Hvad er politiet? Vi skal nok blive på, så vi godt kan få lidt lige om. Rute. Du har gået i supporten. Hvorfor? Selvfølgelig skal han det. Det gjorde, som han sagde. Har du ikke en klud eller andet, vi kan presse det der? Jo, jeg har så. Så må vi begynde med noget, jeg ved ikke, hvad fuck det er, vi gør. Nej, jeg skulle lige sige. Altså, vi ved jo, at de ved jo, at det er os, der ejer den der mark der. Vi skal lige have presset på minus her. Okay. Du skal se her, du får lige kluden her, og så presser du bare alt, hvad du udkører, okay? Ja, ja, ja. Men læg mærke til, hvor dårligt han egentlig ramte. Hvad ved du, hvad der skete? Hvem er det, vi har herovre? Jeg ved det ikke, en sat. Det er en, der hedder TT. Okay. Er der en af jer, der lige kan holde en klud på hans sår her? Sofia kan... Jeg har sgu det, jeg tager min trøje af, så... Ja, selvfølgelig, intet problem. Ja, gør det det, og så bare... Nej, Sofia, for helvede! Åh, slut min pik, så kommer jeg i live. Se en gang, hvor fanden er han skudt henne? Jeg har lidt erfaring. Det er lidt svært at se her. Ja, jeg prøver. Rolf, jeg har noget pres her. Okay. Han er skudt i brystet, ham her. Det er okay. Minus motorcykel. Det er minus motorcykel. Jeg tænker, at... Er den røget igennem i ryggen, eller hvad? Nej, det er den ikke. Den sidder... Jeg tror sgu... Enten så den ramte væggen herovre først, og så snittede ham, eller hvad fanden. Milo, han ligger også herovre. Okay. Et snittet høje klunk, skrev jeg. Lad os lige se, om vi ikke kunne. Vi skal fjerne den her...
Hun har noget læger på arbejde. Er Sofie ikke Tulle? Jo, det er det. Det er hende. Fanden, mand. Godt. Hey, okay. Vi skal lige, ved du hvad, lige, bare lige blive hos ham, ikke også? Jeg synes, jeg kan mærke, der er noget, der reagerer. Hvis du, jeg har en lægetaske her, og så bare lige, det går ordentligt i mine arme. Selvom du kan få... det bløder ud af, hvorfor bløder jeg ned omkring, hvorfor er jeg våd omkring skridtet? Jeg tror, måske du er blevet snittet dernede også, men jeg tror ikke, det er så slemt med dig. Hvad er dit navn? Hvad er dit navn, der? Mit navn? Ja, dit navn. Jeg hedder TT. Okay, du skal bare lige blive liggende, ikke også? TT, det ser ud som om, at væggen herovre har taget noget af det, ikke også? Så altså, du skal nok klare den. Vi skal bare lige... der har været noget skyderi hernede, og der var en fyr, der kørte vækker for med en høj fart, som vi ikke kunne nå. Derfor kom vi tilbage til jer igen. Hvad hedder det? Min kollega forsøger lige, at han kan... Vi skal lige have bukserne af. Ja. Skal jeg bukserne af mig, eller hvad? Ja, jeg kan lide det. Ja, prøv lige at se, jeg har noget herovre på bukken, kan du se det? Kan en af jer hjælpe mig med at trække bukserne af her? Ja, jeg kan altså ikke rigtigt. Det kan du ikke. Ja, jeg kan godt lide, hvis du nu tager venstre ben, så tager jeg højre ben. Jamen, jeg er du sikker på, du kan det? Nej, jeg tror lige, Liam, kan du hjælpe mig at få bukserne af mig? Okay. Han skal lige tjekke noget. Jeg tror fandme jeg... for helvede. Ja, kom så. Er I klar? Ja, nu. Tag med for helvede. 2, 3, sådan der. Shit. Kan vi... Vi skal... Hvad mener du? Han skal med en tur på hospitalet. Ja, og hvad med min motorcykel? Jeg kan se, den holder derovre rigtig, det er rigtig beskidt. Vi vil lige have fat i en mekaniker også. Hvad hedder det, Tristan? Jeg tænker, vi nu... jeg tænker, TT... det bløder. Det bløder ret meget. Vi forsøgte at stoppe de blødninger. Vi er nødt til at køre afsted med Mino herovre. Hvad fuck, hvad med mig? Jamen, det er lige præcis det. Vi skal lige finde en, der kan have dig med op. Jamen, det bløder. Er der nogen? Hvad med hende der? Josefine? Er hun stadig ind? Ja, hun er stadig ind. Vi prøver lige så, vi kan løfte dem derovre. For helvede. Jamen, i den sorte bil herovre. Den sorte bil. Ja, og så har vi Milo, han ligger og får blød over i den anden derovre. For helvede. Super. Godt. Nu skal du have TT. Vi prøver lige så, vi kan få dig op en gang her. Er du klar? Ja. Okay. Ja, jeg kan godt se det. Har du givet ham lidt... vi har lidt smertestillende, du får lov at få her engang. Jeg skal bare stoppe det her, jeg kan mærke, at den hænger lidt. Godt. Jeg skulle se her, hvis du tager det her... Stop nu munden. Sådan der. Og så bare lige, det tager lidt af smerter, men vi skal have dig... Shit. Det var det bløde, okay? Ja. 1, 2, 3. For helvede! Der ligger en død hernede også. Godt. Ryan Rivers, lever de stadigvæk? Okay, nej, de er døde. Tristan, kører du med... For helvede. Med den sorte her? Ja, det kan jeg godt. Skal man afsted med det samme, ikke også? Jo. Jeg skal lige... Jeg lige bruger fælde til at få ham her med op. Kan du hjælpe mig? Hvad fanden er det din, den der? Ja, men jeg skal lige bruge fælde... Jeg lige bruger fælde til at få ham. Eller Borg, for helvede. Hør nu efter, hvad her idioten siger. Ja, vi skal lige have ham op. Er du klar? Ja. 1, 2, 3. Sådan der. Op. Sådan der. En sorte bil? Yes! Det ved jeg ikke. Lad os bare komme ind i siden af. Ja, i den sorte bil, kan vi få dem der? Kan vi ikke få... Ja, vi har allerede en ind i. PC, du kommer til at gøre den bil her så ren. Sådan der. Godt. Hvis du sætter fucking dig ind ved siden af Milo... Jeg har lige købt. Hvad fanden skal jeg gøre? Jeg får helvede min højre løg, der jeg kan ikke mærke den. Jamen hvis du sætter dig ind her ved siden af Milo... Jeg tror jeg griner. Silas Jensen, tak for dig. Godt. Vi kører. Jeg skal på hospitalet med TT nu. For helvede. Men har du diesel nummer ring til ham? Okay, jeg prøver lige... Ja, måske.
Nu er det til at køre hurtigere. Okay, det var MS-13. De har lige fået ham der, der blev plukket fuldstændig. Ham fik de op. Det var Patrick. Ham fik de simpelthen op, selvom jeg fortæller mig, at han fik 6 skud i hovedet. Oh, jeg vil altså ikke have den kappet af, chef. Jeg kapper den selv, hvis du bløder. Nej! Jamen han siger, at han har lagt en bandage på klunken. Åh, for helvede. Godt, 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 godt. Så. Kom herind. Vi skal ham ind på hospitalet. Hvor fuck er skadet henne, der? Åh, for helvede. Kan du hjælpe Mito her? Hvor skal jeg hen? Er du klar til at løfte? Hallo? Jeg bliver altså nødt til lige at tage noget her for det her. Ej, jeg skal lige have noget smertestillende, det er det eneste, det virker det her. Åh. Godt. Jeg tror, vi har Lene over, der lige kan skrive det. Kan vi over til Lane, så kan jeg se. Har du sikkerhedsbevis på dig? Åh, flytter for helvede. Godt, du skal... Han skal bare indlægges med det samme. Åh, min løg. Jeg tror lige, jeg skal tage håndjern af mig. Åh, helvede. Nej. Hvor helvede. Dyt. Mads. Okay, hvis du bare lige lægger ned igen, også til ting. Jeg ved ikke, hvor fanden jeg er henne. Og Milo, bare lige læg dig ned, sådan der. Oj, shit! Nå, Milo, kan du huske, hvad der skete? Jeg kører bare stille og roligt på min motorcykel, lige pludselig bang. Hvad tror fuck, ligger den ikke ned? Ja. Hvorfor ligger han så ikke ned? Altså, heldigvis så var der en god borger lige nær ham, som gav os et opkald om, at der var skyder i. Men vi nåede... Jeg har fandme stive ben. ...motorcykel, som kørte væk derfra. What the fuck? Vi kunne ikke nå ham. Jeg kan ikke... Min fucking løg! Nej, jeg vil ikke have den af! Godt nok sidder den et sted. Jeg kan ikke komme op. Nej, det er fint. For helvede. Du skal ikke klippe den af. Jeg ringer lige så lille. Så må jeg se, om vi kan finde ham. Super. For helvede. Kan du lægge din kvartellet hoved? Ja, og så er det nu. Du kom der ikke om. Det var ikke lige kommet. Okay. Jeg har lige været fint. I så ikke, hvordan han skulle. Det gik sikkert. Tak. Højse. Det er Mads. Okay. Så er det på mig. Jeg ringer for at sige, at jeg går desværre ikke lige hjem i aften. Ja. Stod du det på mig? Hva? Stod du det på mig? Ja. Altså, hvad hedder det? Okay. Hvis det er noget nyt i dag, så lægger den lige på. Han er okay. Ja, ja. Bare det for at stoppe ledning. Selvom at der kunne nok have været lidt... Bandage. Mat. Så er vi også for hjælp jer. Ligesom jeg tænker, vi ringer til Sopranos med det samme. Jo, selvfølgelig. Hvis jeg opdager et eller andet, eller I... Ja. Jeg hører om en person, der... Vi har fuld beviser for det i dem. ...for dårlig samvittighed. Så inden okay. I tager ja. Jeg har billeder af både Patrick og den anden gut, der ligger hernede. Vi har deres radio, vi har deres billeder, vi har deres biler. Åh, for helvede. Pas på dig selv, ikke også? Så. Jeg tager det godt, at vi nu. Ja. 1, 2, 3. Vi har også en af deres. Han ligger nede hos Piggy lige nu. Jeg skal have noget drik. Du skal have noget drik? Yes. Ja. Jeg har lige noget til dig her. Ja, jeg skal have noget stærkt. Jeg kan fucking ikke have smerteren. Stærkt. Ja. Så. Lige 2 sekunder. Jeg ved, vi har noget morfin. Du kan få lov for det. Jeg skal ikke have fucking morfin. Det virker ingen skid. Du må ikke have morfin. Okay. Jeg har lige drukket whisky. Du er lidt... Ja. Det tror jeg ikke er en god idé. Jeg skal have noget mere. Jeg tror, der ikke noget fucking sjovt? Nej, undskyld. Altså, jeg skal ikke miste min løg. Til at lægge noget nyt bandage på, ikke? Åh, shit! Hvad fanden er min noget lort? Det smager pæst i der. Det er bare vand. Det er ganske mindre. Skal jeg ikke have? Vil du have lidt sodavand så måske? Nej, jeg skal fucking have øl. Og det har vi desværre ikke på os. Det har jeg heldigvis selv i tasken. Nu skal du bare se her en gang. Jeg skal lige have nogle stykker. Nej, undskyld. Jeg skal nok gå ned. Det er det, du lige får noget nyt på. Åh, sådan. Åh. Men der er lidt behov for noget. Sådan der. Jeg skal... Jo, jeg vil gerne lige op og lægge. Pas lige på for helvede. Øj. Okay. Har du brug for hjælp, eller? Jeg tror, jeg har styr på det nu. Okay. Liam. Jeg er sammen med Borg nede hos Piggy.
Den gider ikke. De her seng, de er simpelthen så hårde. Åh, gulv er bedre. Okay. Jeg har lagt lidt bandage på. Mærke, heldigvis. Jeg ved ikke, må vi tænde på en medilla, tror du? Se ham. Det er nok det eneste, vi har... Nej. Ej, jeg tror, at Panodil er en dubbe idé. Jeg tror altså, at du skal lappe min klunk sammen. Han har fået... For helvede. Kan du ikke finde ud af at syge, eller hvad? Bare lige prøve. Ja, jeg har prøvet det før. Ah. Også på en klunk, eller hvad? For helvede. Jeg ved, hvad de har, saks og snor. Jeg skal ikke have klippet noget af din idiot. Nej, fanden regner du med? Det tror jeg. Det er okay. Vi har en super dygtig læge, der kan komme og kigge på dig, så hvis du lige prøver, så vi kan få dig ind herinde på operationsstuen. Der kommer en læge, som kan kigge på dig. Receptionen, om jeg ikke lige kan smertestillende til dig. Skal vi ligesom, vi kan få ham derind? Ja. Skal vi prøve det? Okay. Er du klar på den, TT? Yes. Vi prøver. 1, 2, 3, nu. Helvede, mand. Og så bare lige støtte dig til os, ikke? Ja, jeg prøver. Jeg er lidt fuld. Ja, men det er okay. Kom du med ind her. Jeg tænker, at stuen herovre... Hvad? Jeg skal bare ikke have den klippet af. Nej, det... Jeg kan se blødningen, der tog alle bedage af, der var blødningen næsten stoppet. Det var stadigvæk let, men du beholder den begge to. Det er kun lige siden af. Jeg vil ske i hvert fald lørt pænt snit, hvis der. Vi har sgu ikke brugt det alligevel. Hvad snakker du om? Prøv at spørge Sofia. Jeg har slet ikke fundet smertestillet ude i receptionen. Nå, kan du lægge dig ned til det? Nej, jeg kan ej. Jo, prøv. Jeg kan ikke. Jeg kan ikke. Du er fucking efter kæk. Nej. Okay. Kan I bedre se det på den stilling her, eller hvad? Hvorfor kan jeg ikke lægge mig? Jeg tror altså, det er bedst på ryggen. Okay. Jeg prøver lige at vende mig rundt, så. Ja, det er godt. Kom nu. Fuck puden. Altså, stop nu den blødning for helvede. Jeg tror, vi har lidt vat herovre, hvis det er. Vat? Vi skal finde en bil. Altså, hvis det er, så har jeg faktisk... Jeg tror, jeg besvimer. Nå! Tror, jeg besvimer? Jamen, nej, du skal bare lige blive liggende, ikke også? Klar den til. Nå. Hov. Hallo? Hallo? TT? Kan du høre os? Skal jeg stoppe i den blødning med det samme? Ja, det tror jeg er en god idé. Godt. Jeg ved ikke, jeg har ingen erfaring omkring det. Jeg kan gøre syg, men jeg ved ikke, om det stopper det. Okay. For fanden. De havde været blevet taget på arbejde. Altså, jeg var med til operationen på et tidspunkt på Ejgil, og det var også herinde, og der ligger her en skuffe, der ligger der synål og så videre. Okay. Og så ligger der en saks heroppe på bakken, kan du se? Ja, der kom lige noget af ud af det. Saks. Så jeg... Fint nok, politiet kom. Nu kan man sige, at du er omskåret. Nej, det ramte ikke rigtig ned i pikken, men det ramte kun klunken. Nå, TT, du skal nok Det er jo ikke læger, ikke også? Nej, jeg fandme ikke tryg med det her. Nej, vi kan desværre ikke give dig en bedøvelse. Nej, jeg har fået det. Sådan der, så kan du blive lige så stille, ikke også? Det er lidt ulækkert. Jeg finder, det er en klud, der bide i. En klud? Nej, bare giv mig en flaske, jeg kan bide i. Du skal bare klemme til, ikke? Okay. Okay, ja, du klemmer bare, det er fint. Jeg er ikke begyndt. okay, så tør jeg ikke tænke på, når du endelig begynder. Og så bare bedt til. Jeg kan nok. Godt. Tristan. Jeg skal lige... Og det gør fucking godt, kom i gang, din idiot. Okay. Ej, det er fint, jeg prøver at se, om jeg kan nå. Kom i gang for helvede! Godt. Jeg vil miste min klunk. Det begynder at gå ondt. Okay, jeg begynder at se. Nej, vi er i gang. Vi begynder at syne endnu. Ja. Åh nej, jeg sveder. Åh nej. Jeg skal nok lige tørre sveden af en gang. For satan. Ej, for fanden. Det gør kraft af, hvad der er tørret. Ej.
Jeg kan godt mærke, at der ikke er grønt her før. Du skal nok klare det. Så bliver der færdig for helvede. Lige to stykker mere. To stykker mere, hvorfor? Så store klunker har jeg heller ikke. Det er sidste. For helvede, det går næst. Okay. For igen. Så er det igen. For helvede. Nej, jeg bliver aldrig god igen. Åh, du skal nok blive god. Nej. Titti, prøv at høre. Jeg har gode nyheder. Kan jeg stadig få børn? Det kan du godt. I for helvede, du er lort. Havde du kommet på det? Nej. Begge to, de slap her uskat. Det var kun, det var meget, meget tæt på. Du får lige noget forbinding her. Okay. Jeg skulle bare kastreres på den rigtige. Så tænker jeg, vi skal da ind på skolen igen. Hej, Vibo. Vi kan ligge og lige sundre lidt. For helvede, I tager tasken af mig. Jeg ligger kraftet med helvedes til. Ej, jeg skal nok. Jeg fjerner lige tasken, så. Oj. Godt, du har fundet en forbinding på nu. Sådan der. For jeg skal bare til tid, hvor hun gør det. Så ligger vi lige herovre. Er det en tid? Jeg ved det ikke. Altså lige nu? Ja. Jeg ved, det er ubeskriveligt. Det gør. Okay. Jeg skulle lige sådan handle om morfin eller noget allergas, fordi... Bare noget sprut. Bare noget sprut. Giv mig bare noget fucking sprut. Jeg ved ikke, om vi må lov at give dig sprut. Hold nu kæft, giv mig sprut. Okay, altså, der står en flaske... Bare giv mig det der håndsprit. Fuck lige meget. Nej, du får ikke håndsprit, det får du sgu ikke. Nej, det går sgu ikke. Jeg skal bare nå ned. Ja, men jeg har lidt sodavand, det må du godt få. Fy for helvede. Nej, det er den gode, du ved. Jeg skal have pisvarser, og det er nu. Ja, du skal nok få, du får pisse meget her. Nej, pisvarser, for helvede. Okay. Kræft dem efter, hvad jeg siger. Ja, jamen, undskyld. Sådan der. Det er ligesom, du har fået det bedre. Oj. Hostet. Ja. Det er jo hostet. Kan du mærke om... Ej, pas lige på. Okay. Hvad er der med det? Sådan. Så er jeg bare ud med det. Sådan. Høj, ja. Sådan der. Så kan lige, vi skal derind og ligge inde på stuen engang. Lige et øjeblik. Yes. Jeg bliver nødt til lige. Jeg skal lige have noget til. Jeg har lige sådan her inde i inderlommen. Lige sådan en lille lommelærke her. Jeg skal lige smage lidt mere. Sorry. Hvem fuck er du, din klam idiot? Gå ud, ikke også? Det var bedre. Jeg kan faktisk godt gå nu. Ja, det jeg tænker lige, du skal lige med en tur ind på... Hvorhen? Op her, lige over mig. Okay, jeg kan se, der er en herovre. Yes. Er det herovre? Nej, herovre. Jeg kan høre, du er herovre. Jeg er herinde på studiet. Okay, jeg har også fået sådan en bams. Den er til dig. Ja, det må du gerne. Hvor skal jeg ligge? Så skal bare du den her seng her. Den her seng her. Yes, lige præcis. Så skal du bare ned og ligge. Jeg er fandme umulig at behandle. Nej, du er ikke. Nej, det er du ikke, TT. Du er meget nærmest, synes jeg. Ja. Yeah. Du klarer det som en mand. Hvad mener du med det? En rigtig, rigtig mand. Altså, hvis det er sket for mig, så ville jeg tudebrøle. Jeg hader de ting, at de er så dårlige. Jeg vil ikke ligge på gulvet. Okay. Det er det mindste, det er koldt. Jeg har det kraftigt med varmt. Ja, kigger op med et vindue. Hvad er det for en lortestue? Der er ikke noget vindue. Vi har aircondition. Det er det eneste. Ja. Det kan jeg lige tage. Har du nogen, der kan komme og hente dig, som også har et par ekstra bukser med? For helvede. Er det rum? Det ved jeg sgu da ikke. Hvad? Du skal ikke være herinde, vel? Undskyld. Det er i orden. Rolf, man. Kan du svare, hvad du vil have været? Fuck ud, perker. Hvad sagde han? Det er
ikke noget, I skal bare lige blive ude, ikke også? Jeg skal sige ham. Hvad skal han? Jeg skal sige ham. Det skal være, der er en kort. Hvad fanden tror du selv, jeg har det? Jeg er lige ved at miste den ene klunk. Hallo, hvad så laver vi? Det var da troligt. Jeg har lige vagt herude. Så smid dem der i håndhjerm og kyld dem ned i brummen for helvede. Altså, er det coronatid, og de kan sgu da ikke bare vælge ind? Nej, det kan de ikke. Nu begynder der at komme lidt mere liv i dig. Okay, sorte snø. Jamen, jeg... Har du nogen fra Sasudala, der kommer og henter, hvis der er? Jeg ved ikke, om lille mor, hun er vågen. Hun har nok helvede til, efter Matt han ringede efter hende. Har hun mulighed for at komme og hente dig her? Det ved jeg sgu da ikke. Skal jeg prøve at ringe til hende? Ja. Okay, hvad er hendes telefonnummer? 2 sekunder. Jeg skal lige bestå. Yes. Øj. For helvede, det er kræftet mig ikke sådan noget. For helvede. Jeg kan ikke finde ud af det her mobil lort. Ej, jeg kan godt forstå det. Lidt på samme måde nogle gange. Det virker ikke? Det er ikke gået igen. Okay. Kan du finde hendes nummer? Nej. Jeg kan ikke finde ud af den telefon. Nå, men hvad hedder hun? Hun hedder Sofia. Sofia. Okay. Jamen, Jeg skal til højre, det er rigtigt. Var det hende, der var oppe og hente Milo, eller hvad? Ja. Jeg prøver at skrive på Twitter, hvis der er. Okay. 33. Okay, lige 2 sekunder, så... Jeg kan ikke finde ud af de her telefoner, de er for smarte til mig. 33, 87. 87. Mm. 0544. 0544. Så det ringer op til en. Ja. Jeg bliver nødt til at lægge mig igen. Jeg kan mærke, at det begynder at svige. Ja, der kommer det. Hvorfor fanden er det den lorte seng, I har fået installeret i den her piskommune? Pas. For helvede, jeg får det helt dårligt. Jeg kvalmer alt muligt. Prøv at gå ind under gangretter. Kan det være, fordi jeg går som skadet, når jeg er pisfuld, jo? Okay, vi prøver lige at gå ind under gangretter. Enten så gider hun ikke at snakke i telefon lige nu. Eller så kan hun ikke. Så må jeg lige prøve at spørge. Fucking kælling. Den fede luder. Hvor helvede. Jeg tror fandme, jeg er skidt i bukserne. Okay. Det sker altid. Ej, for helvede. Ej, prøv lige at mærke. Kan du ikke lige tjekke? Ej, jeg kan du ikke. Nej, du kan ikke lukke skid. Prøv lige at tjekke. Ej, tak. Jo, kom du lige. Det er bare lige hive ud i underbukserne for helvede. Jeg kan mærke, det bliver varmt. Ej. For helvede. Jeg får lige at se ham. Hiv nu lige ud, mand. Du kan da ikke stå op og sige, at du skal kigge ind på den måde. Se, men jeg tager lidt til dig, så du kan få noget. Nej, helvede. Det var dig, jeg tager lidt her. Nej. Ja, det er der. Hallo, helt seriøst. Helt seriøst, prøv lige at kigge. Altså, er der noget, eller hvad? Hvad sker, tak for at du med. Velkommen til. Hej, Sofia. Du taler med Rolf fra Københavns Politi. For at komme og hente ting til. Ja, det er lidt brugt eller noget. Jamen, han fortalte, at han skulle komme og hente dig. Det er, jeg hører det herovre. Så trus. Der. Okay. Jamen, okay. Han er lidt ulykkelig heroppe. Kan du ind og prøve at se, om han skal fortælle? Jeg tager den her. Så kan du bare skrive underbukser af i vasken, hvis det er. Mærkeligt. Jeg ser lige, om der er nogle bukser til dig. Tak for du med. Bend over, bitch. Og sådan ind på dametoilettet? Nej, ind på her. Nej, der har jeg vist. Nå. Find lige, prøv lige at se, om jeg kan se ham. Nå, ja. Sofia med nogen. Nej, TC, nu skal du lige snakke med Sofia. Ja. Og hun havde ikke lige tid til at komme og hente dig. Fed ko. Helvede. Jeg hader hende kraftigt med os. Er der nogen andre, som kan komme og hente dig, hvis det er? Det ved jeg ikke. Egentlig både
Nu sidder jeg alligevel og pøller. Okay, jeg kan godt lukke det. Det er ligesom, hvor vi er sikre på, at vi kan få dig sikkert et sted igen. Jeg ringer lige efter en ven. Ja, det må så. Ja. Kan du hente mig på hospitalet? Ja. Jeg er skidt i bukserne igen. Okay. Så nogen til hende. Okay, tak. TT. Han snakker lige til. Ja. Nå. Hvad så? Jeg kan så lige nogle underbukser og bukser til derovre. Ja. Ja, så smid de andre om til jer, så kan I lige vaske dem. Nej. Okay. Jeg smider dem lige ud af det, Jordan. Ja. Godt. Jeg er herovre for helvede. Kan du da ikke? Du har nu smidt dem ind til en anden nu. Ej, det er helt for helvede. Er du fucking døv, eller hvad? Okay, dem smider. Jeg er herinde. Hvornår kommer de? Jeg skal stoppe. Ej, det ser forfærdeligt ud, det I har lavet. Ej, prøv lige at se mine klunker for helvede. Åh, tak. Jeg håber, du kan være tilfreds med det, fordi der er ikke lige nu læger på arbejde, og ellers så er du stadigvæk... Fandt lige for et lort hospital. Min militære tid, det var for... Ja, det er 10 år siden. Ej, jeg synes, du klarede det godt, Tristan. Jo, tak. Har du fået dem på derinde? Nej, de er lidt svært at få på. Nå. Har du fået dem ned fra børneafdelingen, Tristan? Jeg ved det ikke. Jeg tager sig selv med et job. Oh. Som lige er, de skal hjælpe mig. Jeg kommer lige ud. Kan I ikke lige hjælpe mig at få dem på? Jeg kan næsten ikke tage dem på. Jo, vi skal nok lige hjælpe dig. Hej. Okay. To sekunder. Jeg er ikke klar. Han er lige ved at få bukser på, så lige... Okay, jeg er klar nu. Klar nu? Okay, så løft en ben op. Ja, du har et par sekunder. Jeg er klar nu. Nu, kom der. Ja. Åh. Og det hjælp. Åh, oh, hold kæft, mand. Du er da langsom. Ja, du var hurtig til at få det høje ben i først. Ja, jeg har været på hospitalet. Politiet, de har lige sygt min klunk sammen. Der er kommet en kammerat derude. Oh. Fandt med gutter, mand. Ja, det er der. Oh, ja, den beholder du bare. Det er din. Ja, tak. Souvenir. Jeg er lød blødt der. Hej Borg. Det er noget lort. Har du ondt? Jeg har ondt. De der to knapper, jeg lige prøvede at syge min klunk sammen. Jeg ved ikke, hvad fanden jeg lavede. Det ligner, ligner kraften med et øksehug, de har. De har ikke ramt dig der, har de. Altså, nej, jeg vil ikke. Jo. Jamen, han er blevet snittet af en kugle. Ej, jeg skal lige. Og der var ikke nogen læger på arbejde, så heldigvis så min kollega, han har før været inde i militæret, hvor han også var under lægekorset. Så der er man syr sådan noget på igen. Puh, ja. Yeah. Skulle da godt have brugt handsker. Ja, vi har handsker på. Ja, vi skal lige smide ud, tror jeg. Siden jeg sidst har syet en person, så... Jeg har svært ved at gå. Prøv, flyt jer. Kør mig for helvede. Blev du af? Det er du. Hvor blev han af? Kør mig. Vi skal skynde os. Det ved jeg ikke. Hold da, mand. Hvad så? Hvor fanden kører mig ikke, jeg ser? Okay. Jeg tror, vi skal tage at skynde os. Hvordan skal vi? Mener du? Fuck, ved at få skudt en klunk af? Jeg ved ikke, hvem fanden det var. Nå, kan du passe på dig selv, og så håber jeg, at... Jamen, jeg kører stille og roligt efter nogen, og så skider de mig kraftedt bare. Hvordan fanden er det for en lorteby, i hvert fald, altså? Hold kæft, mand. Altså, vi skal nok lige holde øje om. Så jeg er fucking, jeg betaler min skat og alt muligt, og så bliver jeg bare skudt ned. Åh, for helvede. Vi har ikke engang hjulpet ud i bilen eller noget. Farvel. Ej, tak fordi I gad at syge mig sammen. Jamen, I er kraftedeme. Ja. Lad os tage til, at vi har. Jeg ved det ikke, altså lige pludselig så begyndte de bare at syge mig i løgne. De siger, at de, og så... Jeg føler faktisk, at jeg er lidt ordentligt brystet også stadigvæk. Ja, det er jo så matchbil.
Hvor skal vi hen? Vi skal lige op på borgen en tur. Åh, oh, jeg skal altså hele på. Hvordan? Jeg skal finde ud af, hvem det er. Jeg skal finde ud af, hvem fanden det er. Jeg skærer hans boller af. Vi ved godt, hvem det er. Det er, jeg tror, at ham, der fik om på dig, det var Milo. Har du prøvet at spille Roll Raiders? Nej, det har jeg aldrig prøvet. God RP med politi. Ja, det er udmærket. De griner lidt, synes jeg. Jeg synes, de griner lidt. Ja. Jeg er rasende. Ja. Puh, ja. Hallo, Ralf? Kom ind for helvede! Ja? Der er 30 sekunder igen. Hvad fanden laver du? Ja, okay. Nej, det var sgu da. Jeg tror godt, jeg ved, hvor det er. Jeg kommer og henter den på et tidspunkt. Tak for det. Hvem er i byen? Det ved jeg ikke også. Hvad helvede! Er du okay? Nej! I tre, I tager de hjem. Fuck! Er du lige med fast gælder? Jeg siger ingenting. Se nogen køre ind i mig så voldsomt. Åh, min ben! Hvad fanden laver jeg, den idiot? Jeg er lige ved hospitalet! Hvad så, TT? Han ramte vel ikke i bollerne? Nej, kun over, kun nærmest hovedet og sådan noget. Okay. Drenge, lige to skal lige gå ind. Hvad?